for det danske samfund har fattigdom jo den konsekvens, at der er nogen, der bliver stødt ud af fællesskabet. Jeg er med i en organisation, som hedder Dansk Folkehjælp, og der er jeg med til at sørge for, at der er nogen, der i hvert fald, som ikke ellers kan være med til fødselsdage, fritidsorganisationer og jul og får ikke julegaver og sådan noget, fordi det kan deres mor, hvis de er alene med en mor, eller deres forældre, ikke finansiere. I Danmark har vi diskuteret, at det var vigtigt at definere en eller anden form for fattigdomsgrænse, fordi vi vil jo gerne i vores samfund, at alle er så lige og får så lige chancer og muligheder som muligt. Og derfor må man jo sige, at der er et vist eksistensminimum, når man skal tildele offentlige ydelser til folk. Så må man sige, hvis ikke selv de kan tjene en løn, som de kan leve af. Der er jo nogle job, som er så, hvor timebetalingen er så lav, så at det vil være svært bare at bo i et almennyttigt boligbyggeri for eksempel. Der er nogle politikere, der tror, eller agiterer, eller snakker som om, at man bare er doven, hvis man ikke har et job. Og det kan vi ikke, fordi at vi jo prioriterer så forskelligt. I de nordiske lande, der vil du se det usædvanlige, at vi har adskilt politik og religion. Men i mange andre lande, der kæmper de jo med, at det er blandet rigtig godt sammen. At der er forskellige forklaringer på, hvorfor vi ikke når de der mål. Fordi hvis man ikke siger, at man kan blive fri for at føde det 7. barn, altså hvis man skal forsørge så mange børn og så mange munde, så kan det være svært at få velstanden til at stige, fordi så bruger man jo alle sine ressourcer i sin familie til ikke at give dem uddannelse, men bare til at give dem mad. Det tror jeg, at det er meget nødvendigt for, at vi kan trække lidt i samme retning. At man bliver enige om, hvor det er, vi skal hen. For eksempel også med at reducere forureningen i vandet, eller reducere forureningen i luften. Hvis ikke vi gør det sammen, og det er det eneste forum, hvor alle regeringer sidder. Det har vi haft i mange århundreder, fordi der har vi haft folk, der drog til Afrika for at finde ressourcer. Ja, der er jo nogle af de løsninger, peger jo i retning af, at jo mere vi kan hjælpe og gøre for folk med, at de får en grundlæggende uddannelse, at de får en erhvervsuddannelse, det er lige meget hvad for en type uddannelse, men bare at de får nogle faglige kvalifikationer. På den måde kan du være med til at udrydde fattigdommen.